Så har vi noget, så vi nærmere kan ramme af hul. Og nu kan jeg måske ikke gemme af hullene. Fed. Kan du gå? Det var godt. Puh, det er hårdt. Lille snacks her. En bedre frisbees. Du kan også få en sanjan her. Hold kæft, det ser fedt ud. Snupsi. Ej, lort, det var fyldt på rust. Nå, sådan der. Ja, ja. Jeg bliver nok nødt til at lige lidt olie. Ja, ja, ja. Jeg tænkte faktisk, så kunne vi jo eventuelt lige back. Ah, der var der. Tag op, se. Hvis du kan gribe den, så må du få den. Du fik den af. Hvad tager han? Hvad bro? Ved du hvad? Du skal nok få en banan, så. 2-for-1 special. Ja! Yeah. Så go! Nå ja, du skal have en kvittering. Det bliver 1, det bliver 2, det bliver, hvis jeg regner rigtigt, så med en banan. Ja, det bliver 8.064. Værsgo. Oh, another coupon, is it? I do like discounts. You've really earned my patronage, good human. Nice job with that bot. You did all right, human. Now you keep at it. Ej, han tager bananen. Ej. Would have to be replaced before evaluation. Vil du gerne? Au, der var et skærm i virkeligheden. Nice.